Og 18.03 kommer farvandsefterretningerne fra Forsvarets Operationscenter. Den russiske oppositionspolitiker og Putin-kritiker Alexei Navalny er i dag blevet idømt yderligere 19 års fængsel for blandt andet ekstremisme. Dommen kommer oven i den straf på godt 11 år, han allerede afsoner for blandt andet bedrageri. Og ifølge Charlotte Flint Pedersen, der er direktør i det udenrigspolitiske selskab, så er dommen Ruslands tydelige besked til befolkningen. Altså man skal se den her dom som udtryk for en måde at få befolkningen til at være så bange, så de ikke gør oprør, fordi at det russiske regime nu er så presset, så man er bange for, at folk faktisk vil gøre oprør. Navalny er stærkt kritisk over for den russiske præsident Vladimir Putin og det russiske styre. Han betragtes som Putins mest seriøse udfordrer, og derfor ønsker Kreml